Så sætter jeg brødet på bagestenen her på 250. Skruer ned. Så rammer de 200. Vi ses om cirka en halv time. Skal vi lige se, hvordan det ser ud her midt på cirka. Du kan se, det er hævet godt. Jeg vil lige prøve at se, hvordan de ser ud i bunden. De ser rigtig dejlige ud nu. Prøv nu lige at se der. Her er det ikke lidt. I hører den jo gule der. Det er da bare super. Det giver dem de sidste 3 minutter, så er det værd, så er det der perfekt. Så er de færdige. De fik lige nøjagtigt 35 minutter på de 200 grader. Og i starten, der er tændt begge rør. Så den der kører for uden, og den kører for inden, op til 250. Så når du sætter dem ind, så slukker du den for inden, og bare lader det køre ud for uden. Super nemt. Prøv at høre. Der er ikke noget bedre, vel? God fornøjelse til alle.